Hej, jeg hedder Yusuf. Jeg kommer i den her video til at tale om, hvad grunden er til, at du skifter job så mange gange som sælger, før du faktisk finder dit hjem. 5., 6. gang. Hvorfor er der så mange huller i dit CV? Hvorfor du som sælger oftest ikke bliver mødt med en god kultur, en god ledelse, eller du som sælger føler dig dårligt behandlet, føler du bare er et tal på en skærm, der bare skal være en del af en kæmpe salgsfabrik, og hvis du ikke laver salg, jamen så er du ud. Og hvordan du faktisk undgår at være i den her onde spiral. Jeg kalder den lidt jobhoppecirklen, hvor du næsten bare ender med at skifte job og tro, at det er løsningen på dine udfordringer. For du vil gerne arbejde med salg, og du vil gerne gøre karriere inden for salg, men du føler bare ikke rigtigt, du ved hvilken retning og hvilken rute du skal tage hen i vejen, hen imod at finde det salgsjob. Og det er det, vi kommer til at snakke om i dag. Det, som er sådan hele præmissen for snakken i dag, er jo selvfølgelig, at jeg arbejder med det, jeg kommer til at tale om i dag, og det er jo rekruttering, og det er jo salg. Jeg hedder selv Yusuf, som sagt, og er 23 år gammel virksomhedsejer, driver Bedri, som er et rekrutteringsbureau inden for salg, hvor vi hjælper sælgere videre i det rigtige arbejde, og hvor vi hjælper virksomheder med at finde de rigtige sælgere. Der har vi en masse erfaringer og en masse know-how på, hvordan det bliver gjort på begge sider af banehalvdelen. Både når man er som kandidat og skal til at få sit allerførste salgsjob, eller måske allerede har været i branchen i 5-10 år. Og både som virksomhedsejer, hvor man skal til at finde de rigtige talenter, man skal have på sit fodboldhold, som kan lave nogle salg, så man kan vækste sin egen virksomhed. Videoen kommer til at være målrettet dig som kandidat, dig som sælger, om du er grønskolding på 18 år gammel og skal til at sætte sit første salgsjob, eller om du er key account manager eller salgsdirektør, så er den her video 100% noget for dig. Enten der ansætter du sælgere, eller så er du selv sælger lige nu, og skal til at finde dit nyt arbejde. Det vi lidt kommer til at gå igennem i dag er, at dit CV har simpelthen for mange huller, og hvorfor er det et problem? Hvad kan du gøre ved det? Er det din skyld? Er det virksomhedens skyld? Er det markedets skyld? Problemet er ikke, at du skifter job, problemet er, hvordan du vælger det der arbejde. Det bliver hurtigt bare et job, der bliver solgt til dig, men ikke en virkelighed, der bliver solgt til dig. Hvordan stopper du og forebygger hele den her jobhoppecirkel, så du faktisk ender med at finde noget, du er glad for? De 5 spørgsmål, du skal stille, før du siger ja til hvilket som helst salgsjob, om du er uerfaren eller erfaren, og en lille checkliste, som du lige skal hakke af, før du takker ja til et jobtilbud, hvis du får det præsenteret i dag, efter du har set den her video, eller engang i en måneds tid, eller måske om et års tid. Lad os komme ind i det. Problemet, helt til at starte med, for bare lige for afgrænse det, at sætte et par rene linjer rundt om udfordringer, der ligesom ligger i branchen, det er jo, at du skifter ikke et job. Det er ikke som sådan det, der er problemet. Problemet er, at du vælger det forkerte job, og du vælger på forkerte årsager i sidste ende. Dit vurderingsgrundlag, når det kommer til at vælge det rigtige arbejde, er simpelthen bare vagt. Og det er ikke det rigtige vurderingsgrundlag, du stiller op som kriterier, når du skal til at takke ja til et jobtilbud. Du søger måske et job, fordi at dine venner arbejder der, eller du søger et job, fordi du tænker, den her stillingsbetegnelse, det lyder da super cool, og den kan jeg blære mig over for min familie, når jeg sidder til et bryllup eller til en familiefrokost, at jeg kan blære mig lidt på LinkedIn. Men det er faktisk ikke det, der er den rigtige måde at gøre det på. Du ender måske med at sige ja til et arbejde. Det føles forkert efter 3-9 måneders tid. Du begynder at tvivle lidt på dig selv. Du begynder at søge nyt arbejde og tænker, ved du hvad, hvis jeg skifter klub, hvis jeg skifter salgsjob, jamen så har jeg noget nyt håb, og så er der en ny energi, og så får jeg lige prøvet mig selv af fra bunden igen. Du dropper salg og starter med at læse til lærer måske, eller laver noget fuldstændig andet, for du bare ender med at blive tabt i branchen. Du ender simpelthen med at vælge det forkerte job, og det ender bare med den her onde spiral, hvor du bare ender med at skifte job et par gange, og indser, ved du hvad, salg er måske ikke noget for dig, selvom du faktisk var en god sælger, og selvom du faktisk havde potentiale til at blive en god sælger. Min holdning er meget simpel. De fleste sælgere, de skifter ikke job, fordi de er ustabile, eller fordi de er dårlige, men fordi de aldrig har lært at vælge rigtigt. Og du er også nødt til at forstå, at rekruttering er et salg, om du ved det eller ej. Salg foregår konstant. Så når du sidder som potentiel medarbejder til en jobsamtale over for en arbejdsgiver, så er du nødt til at vide, at den her arbejdsgiver skal lave et salg på dig. Fordi den her arbejdsgiver, den her virksomhed, som du muligvis skal arbejde hos, har nogle budgetter, har nogle KPI'er, har nogle salgsmål, som direktøren ånder teamlederen i nakken for, og siger, hvis du ikke ansætter de rigtige mennesker, jamen så kommer du muligvis til at blive fyret, kære teamleder, eller så går virksomheden konkurs. Så i sidste ende er du et tal på en skærm, om du ved det eller ej, men der er nogle virksomheder, som ansætter på baggrund af andre ting end bare tal og omsætning, om du faktisk kan lave penge for dem.
Der er faktisk nogle virksomheder, som ansætter på baggrund af, om du har en personlighed, på baggrund af potentialet, der ligger i dig som sælger, og ikke udelukkende med, hvor dygtig du er, eller hvor mange salgsrekorder du har slået på dit daværende job. Og her der handler det om, at de 3 årsager, der typisk er til, at du ender med at komme i den her onde spiral, er, at du bliver solgt ind i et job, ligesom kunder bliver solgt ind på et produkt. For du sidder til jobsamtalen, og så bliver der bare lovet guld og grønne skove for virksomhedsejeren, og du føler næsten bare, at det hele er perfekt, og det hele er bare poleret, fantastisk over for dig. Jobsamtalen er fantastisk, god kemi, der er ikke nogen udfordringer ved jobbet, du kan ikke rigtig pege på nogle røde flag, der ligesom ligger i jobbet. Der er god løn, der er barselsmuligheder, der er sundhedsforsikring, der er pension, og du er måske kommet fra et callcenter, hvor intet af de ting faktisk har været der. Du er bare fuldstændig overrasket, og du kan ikke rigtig snakke med nogle andre kollegaer, der er på arbejdspladsen, men du kender måske ikke nogen. Så du stoler bare på den her recruiter, eller den interviewer, du sidder med til jobsamtalen og takker ja. Så du siger faktisk ja, for du reelt set forstår hverdagen, der er derude. Hvordan foregår en hverdag? Hvad er det for nogle forventninger, de her mennesker har til dig? Hvad er det, der skal til, for at du faktisk bliver en succes? Og så ender du med at takke ja til det samme job. Næste gang, du faktisk finder ud af, det er ikke noget for mig. Nu skal jeg videre i karrieren. Nu skal jeg måske arbejde med forsikring. Nu skal jeg måske arbejde med tech eller SaaS-salg. Eller så skal jeg måske arbejde med at sælge biler. Eller hvilken som helst branche, du kommer ind i. Men du indser jo faktisk bare, at det er jo det samme job, du har takket ja til. Det er et andet produkt. Nogle andre kollegaer, men det er det samme job. Det er bare pakket ind på en anderledes måde. Så i stedet for at sige, at virksomheden ikke laver kold canvas, så siger man, jamen virksomheden genererer kvalificerede leads. Uden du måske spørger, hvad er det, et kvalificeret lead egentlig indebærer. Og så finder du ud af, at det er faktisk også et kold canvas igen. Hvis det er det, der er årsagen til, at du ikke gider at arbejde i et specifikt salgsjob, så har du takket ja til det, og skal du nu bruge et halvt til et helt år på at være derude. Og du gider heller ikke skifte job igen, fordi så begynder der at komme mange huller i CV, så du ender faktisk bare med at være i den her virksomhed i for lang tid, og bliver skadet af det, og bliver demotiveret for hver dag, der går. Og pludselig så har du ikke lyst til at arbejde med salg, og der er dit potentiale gået tabt. Godt. Lad os prøve at gå en tand videre, for nu skal vi komme lidt ind på hvordan sådan en handlingsplan skal se ud, også bare sådan, så du også har en idé omkring, hvordan skal du forholde dig til nogle af de her ting, så det ikke bliver for overvældende over for dig. Før du overhovedet begynder med at skulle pege på nogle løsninger, når det kommer til at finde det rigtige job, og før du overhovedet skal til at søge et arbejde, så er du nødt til at afklare med dig selv, hvad er det for en type sælger, du er eller vil være. Er du en pistolsælger? Er det det, du gerne vil tjene penge på? Så er det fair. Så er det bare ikke typiske B2B-produkt, du skulle sidde på. Så skal du måske bare ud i et callcenter. Nu siger jeg bare, det er pisse svært. Pivhammer hårdt. Men så er det måske bare de her kortfattede salg, hvor du bare skal banke en masse aktivitet i bogen, og så skal der nok komme nogle salg igennem. Og det kan være strøm, du sælger, det kan være pensionsmødebooking, det kan være forsikringsmødebooking eller noget andet. Så du er nødt til at afklare dig selv, er du den type sælger? Er du en sælger, der gerne vil skabe relation med kunden? Er du en sælger, der vil sælge meget på værdi eller på produktet? Vil du sælge komplekse produkter, eller vil du sælge meget på dine egne relationer, på din egen personlighed? Hvad er det for en type sælger, du gerne vil være, og hvad mener du er i dag? Hvad er det for et niveau, du skal op på? Og det med at stoppe med at lade CV'et styre dit næste arbejde. Så bare fordi, at du har været i B2C-branchen i 2 år, så er det ikke ens betydning med, at du skal fortsætte i B2C. Så bare fordi du ikke har B2B-erfaring, og du gerne vil arbejde med B2B, betyder det ikke, at du ikke kan søge job inden for B2B. Der er sindssygt mange virksomhedsejere derude, som ikke har lyst til at ansætte kandidater direkte fra B2B-branchen ind i B2B, fordi de vil gerne lære sælgerne op på egen måde. Og det er da også nødt til at forstå. Dit CV skal ikke begrænse dig. Pak CV'et væk. Når man er sælger, så er det i sidste ende resultaterne og sulten og personligheden, det drejer sig om. Og det er det, du skal købe virksomhedsejeren ind på, arbejdsgiveren ind på, recruiteren ind på, mig ind på, hvis vi ender at tale sammen. De 5 spørgsmål. Når du sidder til en jobsamtale, stil dig og interview nogle spørgsmål, han måske ikke har fået før. Forbered spørgsmål inden da. Det her er en idé på nogle af de her spørgsmål, du kan begynde at stille. Men hvordan ser de første 90 dage ud? Gør det forstående over for den her arbejdsgiver, at for dig, der handler det også om, at du skal blive en succes. I sidste ende, så investerer de nogle lønkroner i dig. De investerer træning, ressourcer, leads. De investerer kontorplads til dig, frokostordning, personalegoder, workation, hvad ved jeg, ud over løn, barsel, feriepenge, pension, sundhedsforsikring osv. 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 Hvis en virksomhed investerer alle de ting i dig,
så er du også nødt til at stille spørgsmålet tilbage og så sige, hvordan fanden får I tjent pengene hjem på mig? Hvad skal der til for, at jeg faktisk ender med at blive en succes herude? Og det er ikke kun økonomisk. Det kan lige så godt også være adfærdsmæssigt. Hvad er det for en type kollega, I brænder for at have på kontoret? Er det en ledertype, I vil have på kontoret? Er det en humørbærer? Er det en humørspreder, mener jeg? Er det en kulturbærer? Hvad er det for en type kultur, I bygger op i den virksomhed? Fint, jeg skal lave x antal kroner til jer de første 3 måneder, før min løn er tjent hjem. Men hvad er det for nogle leads, jeg skal ringe på? Hvad er det for noget koldt canvas, jeg skal ringe på? Hvordan er niveauet på det her koldt canvas? Hvad er det mest udfordrende ved jobbet? Hvad sker der, hvis jeg ikke performer efter 3 måneder? Får jeg så mere træning, eller cutter jeg mig bare af, selvom jeg faktisk har ringet nok over telefonen? Hvad er det for nogle succeskriterier, jeg skal kunne hakke af i løbet af de næste 3 måneder, før jeg bliver en succes? Og hvad er det for nogle succeskriterier, I skal hakke af, før jeg faktisk trives i det arbejde og har lyst til at fortsætte med at være der? I sidste ende, så skal virksomheden sælge sig selv lige så meget, som du skal sælge dig selv til virksomheden. Det er fuldstændig det samme som i datingverdenen. Begge skal kunne enes, og der er en gensidig værdi, der skal gives. Det er en gensidig transaktion. Virksomheden investerer nogle penge i dig. De køber din arbejdskraft. Og så skal de have noget effektivitet ud af det. Og der er du nødt til at vide, hvad fanden det er, før du tager ja til dit arbejde. Og det kommer lidt over på den tredje, så pendant til det, jeg sagde nummer 2 her. Find ud af, jamen, hvis du ikke kan hakke af på de her 3, så skal du ikke tage ja til et arbejde. Altså, det er bare basic knowledge. Fordi et no-go er, at en virksomhedsejer siger til dig, eller en recruiter siger til dig, ved du hvad, vi finder bare ud af det løbende. Så når han skal svare på de her spørgsmål, du har stillet ham her, og han begynder at sige, jamen, du skal bare komme i gang, og så finder vi ud af det. Eller det plejer at løse sig lige snart man begynder at ringe nok, og i sidste ende, så handler det bare om, at du tager telefonen, og så begynder du at snakke med kunderne, og så lærer du det derfra. Hvis det er svaret, så skriger der røde alarmer i hele dit hoved. Det må du love mig, og så skal du finde et andet arbejde. Hvis virksomheden derimod begynder at sige, jamen, jeg ved faktisk godt, hvordan din succes bliver målt, det kan jeg vise dig, jeg ved, hvilke tal du skal ramme, jeg ved, hvad det er, jeg kigger efter. Nej, jeg kigger ikke kun på, om du har omsat penge til os, jeg kigger lige så meget også på, jamen, hvor meget ringer du til de her kunder? Hvad er samtaletiden på? Hvor langt er du i salget, i kaldet, mener jeg, før at du faktisk mister kunden? Der er en masse bløde kopier, man kan begynde at kigge på, som faktisk viser, at sælgeren har et potentiale. Du har et potentiale til, at virksomheden skal blive ved med at investere i dig. Og det er nogle af de svar, du skal kunne have for en virksomhedsejer, eller en recruiter, eller hvad fanden man skal kalde person, der ansætter, før du ender med at tage ja til det her job. Og det er på den måde, at du lidt stopper med at blive en del af den her jobhoppecirkel. Fordi i sidste ende, så er du nødt til at lave en forventningsafstemning med dig selv og med virksomheden. Lad os prøve at gå videre en gang her. Det var faktisk det. Jeg troede, jeg havde 4.000 slides mere. Det var faktisk det. Prøv at holde den lidt kort og kontant, men håber, du fik noget ud af det. Skriv på spørgsmålet i kommentaren, hvis du har det mindste spørgsmål, som jeg skal toppe næste gang, jeg laver en video, eller et nyt emne, jeg skal snakke om. Jeg håber, det hjælper, og så ses vi.